Okay, det var mærkeligt, det der. Hej. Lightning. Spacey. Wonderway. Oh my god. More space drone. Velkommen til endnu en episode af Rainbow Craft XXL. I dag, der har vi faktisk en hel del, vi skal nå, så der er slet ingenting at spille. Ja. Så en ting, jeg gerne vil have nået, det er, altså det tænkte jeg faktisk på i de sidste par dage, om det er måske noget, der skulle ændres. Det var kun, okay, der jeg skulle trykke. Yes. Der er baggrundslyd, det beklager jeg meget, men altså, ja, det er en dejlig mikrofon, jeg har. Ej, det. Jeg vil altid sige, at jeg skal ikke sige noget imod den, fordi at lyden, den er jo egentlig ret god. Det er bare... Bare men altså, det gør jeg. Ja, det er jeg ked af. Så. Nu fortsætter vi med det, vi skal nå. Okay, så en ting, jeg gerne vil gøre, det er faktisk at flytte hele... Det lagde kun lidt. Det er faktisk, at jeg vil gerne... Delete hele den øverste etage af det her hus. Og så vil jeg faktisk gerne have... Så vil jeg faktisk gerne have flyttet hele det her stykke her. Det her. Skal ikke være der. Jeg ved ikke, hvor vi skal flytte det hen. Men jeg synes ikke, at det skal være der. Og så synes jeg egentlig heller ikke, at vi skal være Rainbow Dash lige nu. Men først skal vi lige have fjernet alle dem banners. Jeg ved egentlig ikke, altså... Hvordan kunne det der lade sig gøre? Hvordan fjernes den her? Sådan her. Oh, hej Andy! Det er da langt tid siden jeg sidst har set dig. Hvor er lyd? Åh ja. Nå, er det faktisk en ting, jeg lige skal sige. Jeg ved ikke, om lyden den er for høj. Jeg håber ikke, den er. Grunden til, at de der item frames, de lige misser... Hej Skittle! Grunden til, at de der item frames, de lige misser, det er fordi, at... Herover... Er det jo ikke her? Herover... Skal jeg lige hoppe derhen? Det der får der. Herovre. Lige der. Der eksploderede der faktisk en hydrogen creeper. Offline, da det var, at jeg... Ja, det er også derfor, at alle mine hunde, de sidder her. Da det var, at jeg... et af mine får, det døde faktisk også. Jeg tror, Popo, han døde. Det er jeg ikke. Sean, han er der stadigvæk, og de andre to er der også. Og så også den der cresting around, den er der også. Men Popo døde. Det er meget kære. Det er meget kære. På samme tid så ødelægger den også meget verden sådan rundt omkring. Jeg ved ikke, det kan I måske godt se nogle steder, men i hvert fald... Altså, den laver det der hul der. Men bortset fra det, så laver den også en hel del andre huller sådan her omkring i verden. Som I kan se lige der og her nogle steder. Det har den også gjort med mit hus. Den har ikke så meget ramt mit hus. Sådan at eksplosionen den var hele vejen derover. Men hvis eksplosionen var her, eller her... Det ville have været meget slemt. Så, bevæger dagen så. Fordi jeg kan huske, at jeg satte det til, at det ikke skulle blive dag. Eller mørk hedder det. Dag, okay. I boys er stadigvæk i live. Det er godt. Det er dejligt at se. Hvor er solen henne? Jo. Den bevæger sig. Okay, det er fint. Det er som det her hul her. Det er stadigvæk en... Det er stadigvæk fra hydrogen creeperen. Undskyld mig. Må jeg godt være i live? Excuse me, okay tak. Og det der hul der, det har også, det er også, ja. Yeah. Det var lidt træls, men altså det er jo ikke noget, der ikke gør os fixes i kreativ. Men det der hul over, det bliver der, for det overgør simpelthen ikke at fylde op. For det går egentlig meget langt ned, det der. Okay, måske fixer det på et eller andet tidspunkt off camera. Jeg mener faktisk også, en af de her hunde døde. Jeg ved ikke hvem, men jeg mener, at der var en anden, der ikke havde det så godt med den eksplosion der. Også til dem, der ikke ved, hvad mit skin er. Det er faktisk Spacey, tror jeg. Jeg kan huske, at jeg lavede deres skin på et eller andet tidspunkt. Eller jeg ændrede deres skin på et eller andet tidspunkt. Der er hunden, der knurrer igen. Det vil sige, der creeper sig i nærheden. Det kan jeg ikke lide. Men I skal this way. Først må jeg gerne lige... Tak. Sådan, Bruce. Lemon. Matt! Han gad mig ikke. Devin.
Hvor er Matt han? Hallo Matt, hallo Matt, hallo tak. Jeg skulle lige til at ramme ham med en bue. Det ville have været sjovt. Nej, det ville jeg ikke. Det ville være lidt træls, men altså... Jeg kan se det komme. Det sker på et eller andet tidspunkt. Okay. Men nu har jeg kigget på klokken, så det er dejligt. Nu skal vi simpelthen have fjernet alt det her... Nej. Du gør ej. Du synes faktisk ikke, at du lige gør... Du skal faktisk ikke lige eksplodere lige der og her og alle steder her. Okay. Så vi skal ikke bruge alt det her. Jo, jeg kan godt se, at det, der er ting, der er seje. Okay. Men det her rum, det var vi jo alle så meget tilfreds med. I går mine boys og skill. Jeg synes faktisk, at... det er faktisk lige en ting, jeg vil sige sagt. Altså, vi skal have ændret det her til et badeværelse i dag. Det skal vi simpelthen. Det her, det kommer til at være endnu et badeværelse. Bare et lille et, måske med et toilet, og så måske også lige med en ting. Til at vaske sin hen. Hej, Lightning. Det her, det kommer til at være mit soveværelse. Fordi der, vi har aldrig fundet ud af, hvad vi skal lave der, den her... Vi er over episode 30, hvor vi stadigvæk ikke lavede det her rum her. Så vi siger, at det her, det skal være mit badeværelse. Nej, det her, det skal være mit soveværelse. I går, boys. Har vi noget fisk? For ellers gider Electro ikke følge med. Oh. Kom, Electro. Jeg sidder fast. Det er jo ikke noget nyt. Lightning, hvad laver du her? Avi, han gider ikke mig. Okay. Tak. Så Electro. Du kan sidde her ved sådan en skittle. Og det kan Avi egentlig også godt, hvis han kunne tænke sig snart at komme ned. Ikke sidde der. Lightning. Du skal ud. Men det overgår vi ikke lige gøre. Og ja, jeg håber, vi når det hele. Men altså, en ting, jeg lige skal samle op på, er, at vi skal fjerne den heleste... Den heleste? Hele den øverste etage. Så skal vi have fjernet det der. Og så skal vi have lavet noget med det her rum her. Ved hvad? Nå, jeg har en anden ting, jeg faktisk skal sige. Jeg har faktisk overhovedet ingen idé, hvor Angel er. Jeg kan huske, i den sidste episode, der sagde jeg, at jeg kunne se ham igennem... Laver Spike ikke lyde mere? Jamen, var det ikke. Det er han stoppet med. Jamen, det er jo fint. Hvad skal vi i hvert fald ikke bekymre os om det mere. På et eller andet tidspunkt, så jeg Angel igennem... Sadelig. På et eller andet tidspunkt, så jeg Angel igennem væggen. Jeg ved ikke, hvad der skete med ham bagefter. Hvad er det? Okay. Ej, vi starter lige med den øverste etage. Det er lige den, jeg synes, vi starter lige med at sove. Hvor du er, jeg synes faktisk... Ej, ikke AB. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige gik hen til ham. Jeg synes faktisk, at Spacetron skal komme med, fordi jeg er faktisk Spacetron. Det her skin her, det er faktisk sådan, Spacetron skulle have set ud. Den der doggy der. Okay. Den der doggy der, det er meningen, det var sådan... Nå ja. Det var meningen, den skulle have set ud på den... Jeg kan ikke lide den lyd. Jeg kan overhovedet ikke lide den lyd. Nate, follow me. Vi skal flytte. Hvor er jeg blevet af nu? Vi skal have de der sko der, ikke? Okay, hvor skal vi... Hvordan skal vi vende? Skal vi vende sådan her? Excuse me, boy? Nu står derovre. Spacey, flyt dig. Hvor er det samme støt soveværelse? Hvordan er det, han kigger? Hvor er det, han kigger hen? Så halve verden? Okay. Sejt nok. Sådan en banner der, og en der. Det kan godt være, jeg sagde en banner, men det gør ikke noget. Hvordan er det her et skade til en banner? Er det ikke en drage? Jo. Okay. Jamen, det er et skade til nu, åbenbart. Ja, som jeg sagde i starten af episoden, jeg beklager meget baggrundslydende, men... Jeg har faktisk fundet ud af, at hvis det er, at I ikke sætter lyden for højt op... Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre med det her... med det her... Bare fjerne mig lykse, det er fint. Gå og flytte det, tak. Og de her hoveder her, for det er egentlig creepy overhovedet. Den der. Jeg kunne lige have lavet det her hus her i episode 2 eller et eller andet. Vi fjerner det i episode 30. Det der får der, det kommer til at larme meget, men det er fordi det er modded. Det kan jeg ikke gøre noget mere. Og ja, som sagt, det eneste, vi faktisk skal gøre i den her episode, det er faktisk bare at bygge. Så det er hyggeligt. Og ja, de der bongeslyd, det er faktisk det, jeg skulle have sagt. Hvis det er, at I ikke sætter lyden for højt op, altså hvis I ser mikrofon, altså hvis I... Mikrofon, lad nu være. Det sagde jeg også engang i en eller anden fucking altså Freddy's video. Men nej, hvis det er, at I ikke ser med headphones, hvis I ser uden headphones, så behøver I ikke skrue lyden ned, fordi
så kan man sagtens, så hører man baggrundslyden faktisk overhovedet ikke, næsten. Der er speeder et eller andet sted. Ikke for. Men den hygger sig. Men kan jeg skubbe den herhen? Det kunne jeg ikke. Kom her. Og farvel. Ha' en god tid. Men ja, som sagt, hvis der de ikke ser med headphones, så behøver man egentlig ikke sætte lyden ned, fordi at man kan næsten ikke høre baggrundslydene der. Det synes jeg egentlig er meget sejt. Det er bare, når man ser med headphones, så er lydene selvfølgelig højere og det hele. Og det er en ting, der træls. Altså, det er ikke træls, at lyden er højere, men det er træls, at baggrundslyden er der. Men ja, det er på grund af min mikrofon. Jeg har nemlig set nogle videoer ind på YouTube, det gjorde jeg for noget tid siden. Og der lagde jeg faktisk mærke til, at det ikke er fordi, at Fraps har indstillet et eller andet, eller OBS, altså nu filmer jeg ikke på OBS, men altså, Fraps har ikke gjort noget, det er min mikrofon, men det er fordi den, ja, jeg har en anden mikrofon, men den filmede jeg med en gang, og den lød simpelthen så forfærdeligt. Jeg skal finde de rigtige indstillinger til den mikrofon, og når jeg har fundet de indstillinger på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at jeg bruger den nye mikrofon. Men indtil da, så bruger jeg den her. Og ærligt talt, jeg må sige, at mikrofonen, altså den her mikrofon i sig selv, den er egentlig ikke så slem. Hvor så får baggrundslydene, men ellers man kan høre min stemme fint nok. Ja. Så det er dejligt. Også en anden ting, som jeg skal sige. Det kan godt være, at for dem, der ikke så, hvad jeg postede, hvad jeg tweetede på Twitter. Det kan godt være, at der er nogen, der har lagt mærke til, at mine videoer, de går sådan lidt ned. Altså ikke mine videoer selv, men hvordan siger man, min video number. Altså der er måske godt nogen, der kan huske, at jeg havde over 700 videoer på et tidspunkt. Det har jeg faktisk ikke mere. Lige nu, der har jeg omkring 400, når den her video nok går op. Det er fordi, at jeg flytter de fleste af mine videoer over til min anden account. Hashtag Silverlized. Ej, den hedder ikke hashtag, den hedder bare Silverlized. Som er min officielle second account, som jeg lavede for et par måneder siden, mener jeg vist. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte den Silverlized. Det synes bare, det var sjovt. Jo, jeg ved egentlig godt, hvorfor jeg kaldte den Silverlized. Det var på grund af min yndlingssang fra Avi. Skulle lige så sige for ham her, men nej, det er ikke ham. Fra Avi. Paralyzed. Som er med Electro. Så det er endnu, det er også godt. Det er dejligt. Jeg ved ikke, om det der det lige var for højt. Vi bliver på 20. Hvis lyden den lige er for højt, så må vi jo bare sætte undertekster på. Sådan er det. Jeg synes, det er rigtigt. Hvorfor Space Truck? Kan han ikke fortælle mig, hvordan der creeper den er herinde, i stedet for bare at knurre af den? Jeg er lidt på fornemmelsen, at den faktisk er ikke Jens hus. Hvis det er en hydrogen creeper igen, jeg quitter. Jeg quitter den her verden. Og så kan I få lov til at se de andre verden, som jeg har spillet off camera. Så fortsætter min let's play der. Ej, jeg har også nogle rigtig seje huse. Space Drop, hvor er det, du kan feel den der creeper henne? Gud, du godt fortælle mig det, i stedet for bare at knurre af den hele tiden. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er Space Drop. Det kan godt være, det er Adrenaline. Nej, jeg tror, det er Space Drop. Ja, ja. Jamen, vi har jo alle nogle sjove ting, som vi skal nå. Og det her, det er en ting, som vi skal have nået i dag. Jeg har sgu lige så smadret. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg smadrer det med den der pickaxe, fordi jeg tror, vi har nok glas. Og hvis vi ikke har det, så kan vi easily finde det, fordi vi har MatPat. Jeg kommer i tanke om, at jeg faktisk rigtig lang tid siden, jeg sidst har set nogle videoer fra MatPat. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har set den sidste. Det er godt nok ved at være omkring et år siden. Måske to. Ah, okay, måske ikke to, men altså. Undskyld mig. Men ja, Silverlice, det er min officielle second account, som I gerne må. Der er link i beskrivelsen og det hele. Der er også, måske muligvis, link til min kanal i slutningen af video, som der plejer nogle gange at være. Det er simpelthen en account, hvor jeg uploader alle mine gamle, hvor jeg re-uploader alle mine gamle videoer. Og der er måske nogen, der ikke forstår, hvorfor jeg gør det. Det gjorde mine forældre heller ikke, den vej jeg fortalte om det. Det er fordi, at det enten er nogle videoer, ikke var særlig glad over. Nogen, der ikke fik så meget love, som de måske havde fortjent. Nogen, som bare overhovedet ikke er særlig gode. Nogen, ja.
Der er ting, der er flyttes, og der skal flyttes, som er blevet flyttet og det hele. Og... Hvad lavede jeg lige der? Okay. Okay, så en ting, vi også skal have noget i dag. Det sagde jeg faktisk, jeg tror, jeg sagde det i hver evig eneste episode, men vi skal simpelthen have fået noget. Vi skal simpelthen have noget at lave tag til det her hus. Må jeg gerne flytte dem her, tak? Jeg gik stemmen i, det ved jeg ikke, om I hørte. Nu er det også meget træls, at vi ikke fik noget at kæmpe mod King. Eller jo, vi kæmpede mod King, men han var jo helt træls og gad ikke mig. Vi sætter bare lige en torch der. Sum it up. Okay, jamen nu har vi fået fjernet det. Så har vi lige nogle banner, som vi kan smide her og her. Og så kan vi smide en banner der og et banner der. Mange af banner. Ja. Jeg så det lige. Må jeg få den der, tak? Brænder mit hus. Og jeg tror bare, det var en torch. Jeg tænkte til lige. Sådan der. Og så de her hoveder her. Det skal der også være et andet sted. Altså, nu er det jo Halloween. Nu må de jo godt sættes op. Det er bare før. Der var det lidt creepy at have de hoveder op. Men nu må vi godt, fordi nu er det Halloween. Altså, det er ikke Halloween endnu. Men altså, det bliver det. Trust me. Det bliver en god Halloween. Det var ikke det, der skulle være. Det bliver en god Halloween. Og nu skal vi have lavet en dør her. Det gjorde vi så ikke alligevel. Vi satte en dør der i stedet for. Vi har en dør mere, så det er fint. Okay. Så herover. Her kan vi smide the chest of chests. Nej, den kan bare lige stå der. Nu kan jeg ikke huske, hvilken seng der var min. Men det gør nok ikke noget. Har vi en torch? Nej. Okay, fedt. For de her kister her, der var nogle af dem, der var til Nate. Jeg siger bare lige, det er den der. Det er det til Nate. Pause. Hvad står der her? Andy? Nå ja. Det var fordi, han ikke gad navngives. Han gad ikke have et navn. Vi kan godt give ham den igen, men så snart jeg logger ud af den her verden, så mister han det navn. Det er mig. Jeg er X Never Back Down. Det er så ikke lige nu. Nu er jeg holding on. Men altså, det var mit gamle excuse me? Har vi ikke kun kæmpet imod to bosser? Har vi overhovedet gjort noget, Twilight Forest? Er Spacey tror jeg ved at dø? Spacey! Spacey! Kom nu ind! Hund! Doggy! Buffy! Hey! Hvorfor dør du? Hallo? Der er Woofy der, jeg gider altså ikke det der. Så sætter vi på peaceful, og så går vi sådan der. Men du knurrer ikke Andy, gør du? Vent. Er det på grund af Andy, at han knurrer? Det tror jeg altså næsten det er. Hej Luke. Du kom da godt nok tæt på. Han vil have krammen. Hvad nu skal I? Spacey Drunk plejer at kigge i den retning, hvor han kan føle creeperen hen. Er det dig der? Nå, han ja, okay. Avi. Undskyld mig? Okay, det var mærkeligt det der. Hej. Lightning. Spacey! Hvor er han gået af? Oh my god! Hvor er Space Drian? Space Drian? Gå ud, tak. Spacey. Let go, boy! Yes! Oh, det var et jumpscare. Det var ikke særlig rart, det der. Oh, mit hjerte lige nu. Vi når altså ikke noget, hvis vi fortsætter den her. Altså, vi har jo sådan sagt allerede noget. Det, som vi skulle nå. Nej, vi har ikke. Men altså, vi har noget af det. Sådan der. Det var sådan, jeg gerne... Og det kommer jeg lige i tanke om, hvad det var, vi ellers skulle have fundet. Spike, han dropper ting, som man ikke rigtig skal bruge. Jeg ved ikke, om vi kommer til at nå badeværelse. Men herinde. Så skal vi i hvert fald lige sove. For jeg kan se det nat. Og det synes jeg ikke er særlig rart. Så overhovedet ikke det er særlig rart. Så vi kan sætte
den her derop. Og det ved jeg ikke, hvorfor vi gør, men altså, det gør den. Og så kan vi sætte den der, og den der. Og så kan vi gøre sådan her. Det ved jeg heller ikke. Ja, okay. Undskyld mig. Det ved jeg heller ikke, hvorfor vi gør, men det gør vi. Sådan der. Og en tårn. Og den der skal ikke være der. Så vi putter den der i stedet for. Så! Hvad så, Nate? Godmorgen! Men hvem var herinde? Hvorfor har jeg bare en empty critter cage lige nu? Okay. Det er confusing. Spacey Tron løber han stadigvæk rundt udenfor. Vi skal ikke bruge dem der. Åh, nu ved jeg godt hvorfor. Vi skal bruge den der og den der. Men den kan vi bare sætte op her egentlig. Okay. Okay. Sådan der. Og sådan der. Undskyld mig. Spacey Truck, kunne du tænke dig at flytte dig? Sådan der. Den er meget pænere, synes jeg. Nu kan vi have et tv her på et eller andet tidspunkt, når vi finder ud af, hvordan man crafter det. Undskyld mig, mus. Må jeg komme ud, tak. Okay, vi skal ikke putte dem der, dem der, dem der, dem der, det der, det der. Det der. Så har vi fået ordnet det. Og sådan, at jeg ikke glemmer det igen, så går vi altså i gang med taget nu. Først skal vi lige have lightning med ud. Så kommer en creeper nu igen. Yes. Det var da godt. Okay, ikke dig. Nå, det var derfor, han tager for... Eller jo, han tager for damage. Hvorfor gør han det? Kan jeg ikke finde ud af, hvordan min hund den fungerer, eller hvad? Space Tron plejer altså ikke at tage for damage. Okay, det er Lucas. Jeg tænkte så, jeg skal lige. Altså, Spacey Truck, kan du finde ud af noget? Hej, Woofy. Vi skal hjem. Jo, vi kan godt komme hjem her. Okay, det der, det er jeg tilfreds med. Det her, det er jeg ikke tilfreds med. Så der skal vi have lavet noget. Nu må jeg godt det sidde noget, for nu synes jeg faktisk, at det er særlig træt. Eller særlig nice, at du bliver ved med at følge med. Ups. Nej, det var godt nok ikke det. Jeg troede, at jeg lige, at jeg var på Skappy's server. Jeg ved ikke hvorfor. Hvordan kunne det der lade sig gøre? Eller hvad? Er det ikke det, vi skal bruge? Jeg har faktisk en anden idé, men jeg ved ikke, om vi har nok til det. På Skappy's server, der har jeg bygget et hus. Sådan en blanding af... Det var en mærkelig lyd. Sådan en blanding af oak og det her. Bird. Okay, det har vi ikke særlig meget af. Har vi ikke en keys? Wow, vi har to. Vi har to hele. Planker. Planks. To. Tak. Fik jeg den? Det tror jeg. Okay. Går vi rundt? Eller går vi ikke rundt? Jeg synes, vi gør sådan, at de her, det her det kommer til at være åben. Så hvis vi gør sådan her. Jeg ved ikke, om det her det kommer til at se særlig rart ud. Særlig flot, mener jeg. Særlig rart. Nej, det gør... Lad nu være, jeg er ikke på Skappy server lige nu. Men det kommer jeg til. Sådan. Det kan godt være, at det var for mange, det der. Det var det nok. Ej, please. Jo, jo, vi skal simpelthen ud og lede efter birket, og det er jo dejligt. Det er jo noget, vi aldrig har gjort. Ej, faktisk ikke. I den her let's play, tror jeg faktisk ikke. I den her let's play, tror jeg faktisk ikke, at vi har været ude og lede efter birk. Ja, det var i den gamle... Woodcraft, nej. Det var i den gamle, helt gamle. Hvad nu? Nej, den skal også. Altså... Jeg ved ikke, om det kommer til at se særlig godt ud. Har jeg overhovedet noget birk? Jeg mener, hvis bare jeg har birk som, planker. Nej, som, hvad hedder det? Som gulv? Som planker. Det er fint. Vi har birk som planker. Værsgo! Og så er det herovre. Det er flot, det der egentlig. Det er jeg stolt af. Den skal da overhovedet ikke engang være der, hvad jeg har lavet. Vi skal være der! Og her! Og værsgo, og tak! Er det der lavet ud af birk? Nej, jo. Hvorfor har jeg ikke lavet noget ud af birk på den her? Ja. Nu ved jeg hvorfor. Jo, så har vi da været ude og lede efter birk. Det der hus der, det er jo sindssygt, at jeg har bygget det. Og det. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg har bygget det. Jo, det er fint nok, at jeg har bygget det. Jeg synes bare, det er lidt træt, at det blev så gigantisk stort, fordi det... overdækker bare hele mit hus. Nej, men det der, det skulle da ikke.
det skulle ikke være her, sir. Nå, den er den skal. Og det skal det der også. Og så går vi rundt. Og så ved jeg ikke, om det her det kommer til at se ud af noget, eller om det kommer til at ligne... Det ved jeg ikke. Hvad er det nu sket? Sådan her. Sådan her. Og nu vil jeg faktisk gerne... Nu er jeg faktisk lidt irriteret. Jeg er faktisk lidt irriteret over, at vi har fjernet noget af alt det der oak der. Okay. Jamen er mine guys... Mine guys... I skal ikke... Okay. Jamen så har jeg en anden idé. Så kan vi være på det her hoved her. Ej, så kan vi være sammen med de her. Sammen med de her dudes her. Det er det tegnet, at man ikke kan samle den inden, fordi det ikke er mine. I anførelsestegn ikke er mine, fordi det er mine. X Never Back Down, det var den, det var sådan min Minecraft-account, den hed for meget lang tid siden. Faktisk et af de navne, jeg var mest stolt af. Der er faktisk en hel del navn, jeg faktisk også var... Excuse me? Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det der, det skræmte mig så meget, men det gjorde det. Den der. Ja, så kan vi jo smide den der ind, fordi der er ikke nogen, der skal bruge dem her. Hvad er logikken? Kan man kravle op af dem her? Kan du fortælle mig dine tricks? Hæ? Huh? Okay, må jeg gerne lige prøve det her? Altså, har jeg ikke lagt mærke til en update nu, eller hvad? Ej, det forstår jeg ikke, det der. Det gør jeg ikke. Okay. Jeg er mindblown lige pludselig. Jeg ved ikke, hvordan det der, det kunne lade sig gøre. Kom her, creepers. Hvis den gør det igen, Igor. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan gøre med de her creepers ellers. Ellers kan vi lave et hegn op på den der creeper der. Og så kan vi sige, at de bor der. Det kan godt være, at den her episode den kommer til at vare 2 timer nu, men altså, jeg vil virkelig gerne have noget at fjerne det der. Lad tag. Det ser mærkeligt ud. Men det gør ikke noget. For det, jeg laver aldrig nogen ting, eller jeg laver altid nogle ting, der ser mærkeligt ud i Minecraft. Hvis de der creepers, de pludselig løber rundt, så ved vi da i hvert fald, hvor de kommer fra. Market. Jeg kan godt lide market. Liam, du passer på. Den der i en slime, der den har stadigvæk taget damage fra eksplosionen der. Det var en dark day. Ej. Hvad skal vi gøre med Margot? Og med den der Lucky Villager? Lucky Villager, den kan jo være derinde også. Ja, den kan være inde i farm. Jeg tror faktisk ikke, jeg har nogen mange kaktus. Lucky Villager. De kan ikke åbne dem der, så det er fint nok. Bare Margot. Og dig. Hvor kan du være henne? Jamen, du kan bare blive herinde. Du kan passe på. Vi skal have en Wonderbolt til at passe på. Og så Margot. Det er jeg ked af. Jeg ved ikke, hvor Margot kan være. Jeg håber ikke, han smelter. Ellers kan han lige være der. Lige til at starte med i hvert fald. Så vi finder et bedre hjem til ham. Eller hende. Nej, jeg tror, det er en ham. Det var meningen, det skulle være en hund, men så kaldte de ham Margot, og så tror jeg, det blev en han. Mener jeg. Jeg kan ikke huske det. Det er lang tid siden, jeg sidst har set Unspeakable. Det var ikke så lang tid siden, jeg sidste år har set nogen YouTuber. De eneste YouTuber, jeg ser, eller ser, lytter til, det er Avi og Lektro. Jeg bliver seriøst bange af den der blok der, jeg ved ikke hvorfor. Det gode ved det er, at vi har ikke engang bygget det her. Så det er ikke fordi, at vi kommer til at miste. Vi kommer ikke til at savne det, men der er det bare. Jeg kommer ikke til at sige miss, fordi det er det, jeg er vant til. Altså, det er det, man siger på engelsk. I missed you. I missed you. Det er godt nok ikke, som man siger det, men sådan ser jeg det. Vi skal jo alle sammen have en accent. En speciel accent. Det kunne være sjovt. Ej, det kunne faktisk være lidt griner, hvis alle på hele jorden havde en forskellig accent. Sådan, når man taler.
Ja. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg taler om. Det er sådan, når man ikke ved, hvad man skal tale om, så taler man om et eller andet. Mark, du må gerne lade være med at hoppe ned, egentlig. Det er dejligt med den her pickaxe, at den fjerner bare det hele så hurtigt. Sådan der. Kommer der til at falde ned? Nej. Jeg kan godt lide det her skin, men jeg kommer nok til at skifte snart igen, for jeg savner Dark Hyper skin. Jeg ved ikke hvorfor. Det er ikke fordi jeg er en dreng, det kan man clearly høre, at jeg ikke er. Men det er bare fordi jeg elsker virkelig det skin. Jeg har altid elsket det. Lige siden da det var, at jeg så, da det var Skeppy, han spillede sammen med ham. I den der ene video der. Jeg faktisk i mange videoer. Jeg mener også to-tre videoer, hvor han spiller sammen med ham. Jeg mener videoen, den, som jeg kender ham fra, det er den der, don't click, eller nej, click this video, I want views, eller et eller andet. Jeg mener, hvis det er det, den hedder. Oh, aha! Det er den video, jeg kender Dark Hyper fra. Jeg ved faktisk ikke, om Dark Hyper har en YouTube-channel. Eller, okay, tak. Eller om han ikke har det. Jeg kender ham bare sådan, fra Skeppys video. Jeg kan ikke huske, om Siren, jeg ved ikke, om jeg udtaler hans navn rigtigt. Men om han har en YouTube-kanal. Spifey han har, definitely. Og ved han, Finster han har også. Og Skeppy selvfølgelig. Og Tab L. Jeg ved faktisk ikke, om han stadig uploader Minecraft-videoer. Så bare der er mange, der... Nu ved jeg ikke, om det er derfor, at folk de quitter så meget, men i hvert fald det, jeg har lagt mærke til. At der er mange, der quitter på grund af Fortnite. Sådan, det er fint nok, tænker jeg. Men altså, der er også mange, som quitter for Fortnite, og så bare, hvad hedder det, deleter alle deres Minecraft-videoer fra deres account. Eller, jeg synes, det er mange. Jeg tror faktisk kun, der er en, der har gjort det. Jeg nævner ikke nogen navn. Gør jeg ikke. Jeg har ikke noget imod Fortnite, for dem, der tænker, at jeg har det. Det har jeg ikke. Jeg kan bare ikke finde ud af at spille det. Derfor, at jeg ikke bruger mig stadig om det. Nej. Jeg har virkelig prøvet at leve mig ind i Fortnite, men jeg kan seriøst ikke. Det er bare ikke mig. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er Minecraft player, og jeg bliver ved med at være loyal til Minecraft. Till the end. Hej. Ja, Minecraft har været en stor del af mit... Jeg kan ikke lide, at Margaret står der. En stor del af mit liv. Spacetron. Hej. Ja, det er Spacetron åbenbart. Hvad hedder han? Thorax, han står derovre og kigger. Det er også dejligt. Jeg kan ikke huske, om jeg starter 10-17, eller om jeg starter 10-47. Det er skidt. Når den er 10-17, så slutter jeg lige. Så kan jeg lige se... Jeg har da ikke allerede brugt en time, har jeg. Det kan jeg da ikke. Jeg kan da ikke allerede have brugt en time på ingenting. Jeg fik ikke engang noget. Jeg fik ikke noget. Det lyder sjovt. Hvor meget er det, der skal fjernes? Stadig en del. Men det er fordi, at jeg prøver at blive god til PvP, og jeg spiller rigtig, rigtig meget på Hypixel. Nu da jeg har quittet Mineplex. Jeg må faktisk ærligt talt sige, at jeg savner Mineplex en lille smule. Det er ikke engang nøgen. Jeg savner virkelig en lille bitte smule. Super Smash Mobs var stadig et af mine yndlingsspil. Till the end. Men ja, der er bare så mange ting, der er også gået galt på Mineplex. Så mange ting, der er blevet ændret. Det... Bare lige prøve noget. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tænkte bare lige, måske kunne det se sejt ud. Jo, det gør det da faktisk ikke. Den der. Ja, men der er også så mange ting, der er blevet ændret på Mineplex. Og ja, nu kommer der til at falde ting ned. Ej, men det er faktisk dårligt, det vi gør det. Vi skal lige fjerne det her oak først. Vi kan samle ind bagefter. Det er jeg ked af. Ah, ja da. Men, ja. Det er sådan, det er. Folk og ting, de ændrer sig jo. Også en ting, jeg kigger sådan lidt på. I går, det var, at jeg skulle lave en thumbnail til en af mine gamle videoer. Der skulle faktisk have et screenshot fra et specielt sted på Jerry og Harry. Og det sted...
Jeg tror faktisk, jeg har sat det til Tyre. Jeg tror faktisk, jeg har sat det til Fire Take Falls, som jeg har gjort i min anden verden, på grund af den ene hydrogen creeper der. Kan jeg parkour? Ja, det kan det. Hvem har der sagt, at jeg ikke kan det? Klovn er nogen, der har sagt det. Kan jeg da? Er det god? Lige nu. Det der ild, det kommer aldrig nogensinde til at gå ud, medmindre at jeg kommer til at slukke det. Hvilket jeg ikke gør. Så det kan godt være, at vi har på et eller andet tidspunkt bare en hel forest, der er ved at brænde ned. Fordi er det der Fire Take Falls, det slået til? Eller fra hedder det. Til fra, ja. Men jeg har brug for mad. Food! Tak. Eller er det slået fra? Nu er det ikke rigtigt. Jeg kan ikke rigtig se, om det slået fra til. Til fra? Nej. Åh, ikke fald ned nu. Jeg kan ikke lide den lyd. Jeg bryder mig overhovedet ikke dem, den lyd. Ej, hvad er det? Det er Oreo. Nej, vel? Ej, den der gider jeg ikke fjerne. Hold op, hvor jeg havde at fjerne de der, hvad hedder det? De der traps for de der drowning creepers. Det er seriøst det værste. Det ville ikke være så slemt, hvis det bare var pure cobblestone, men det er det ikke, fordi nogle gange er det de der silverfish spawners. Og hold op, hvor er det provokerende at fjerne dem. Fordi de spawner. Og med det ene mod, jeg har installeret, så er der bare 5.000 forskellige silverfish, som jeg kan morph ind i. Åh, det er så nederen. Men ja. Og det er jo. Det er jo et godt mod, jeg har. Nogle gode mods, jeg har installeret. Excuse me? Snow? President Snow, kan du flyttes en lille smule? Hej. Der kom lidt Hunger Games back i The Topic. Så det er jo også dejligt. Også alle de der... Jeg uploader alle de videoer, som jeg har lavet sammen med forskellige folk på Mindplex. Alle de videoer, de skal nok uploades på den anden kanal. Det er ikke fordi, at jeg ikke vil mindes om det. Grunden til, hvorfor jeg flytter de videoer, det er simpelthen fordi, at jeg stadig har mit gamle navn. Jeg har enten The Mechanical Penguin, eller Wolfie Evolution, eller Pingu og Wolfie, og jeg vil bare have det væk fra kanalen. Det er ikke fordi, at jeg ikke... Altså, nogle af videoerne var jeg selvfølgelig meget stolt af. Som Identity Fraud. Identity Fraud? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Som jeg lavede sammen med Glossy. Det var en af de sjoveste engelske videoer, som jeg synes, jeg selv har lavet. Det var rigtig sjovt at lave den let's play. Men ja. Det har jeg så genuploadet på den anden account, fordi at... Jeg ved ikke, hvis jeg havde The Mechanical Penguin på det tidspunkt. Og det ved jeg ikke. Undskyld mig. Altså, nogle videoer selvfølgelig fra Let's Plays, altså for eksempel fra Wolfscraft, nej, ikke Wolfscraft, fra den anden der. Hvad er den anden? Det ved jeg ikke. Den der... Ja, de der to store danske Minecraft Let's Plays, som jeg har. Bortset fra den der. Den her kommer selvfølgelig heller ikke til at blive flyttet. Nå ja, vi fik da aldrig den der Saffrodrome ind. Er det her græs? Ja. Jeg ved, at vi laver noget andet her på et tidspunkt. Det er spytter, det er fantastisk. Vi kan bare lave noget andet her på det her tidspunkt. Jeg synes bare, det er dejligt, at vi fik det væk. Jesus. Oh, wow. Jeg tog bare lige lidt for damage der til sidst. Wow, vi har en hel lille cobblestone, som vi skal... Oh, som vi kan få brugt igen. Jeg bryder mig ikke om den lyd. Jeg bryder mig overhovedet ikke om den lyd. Why? Der får der noget. Er det Popo? Er han i live? Nej, jeg tror ikke, han er. Jeg tror, han faldt ned. Jeg tror, grunden er, at han faktisk er død. Det er fordi, at... det er lidt sjovt. Nej, det er det ikke, men jo, på en måde, det er lidt sjovt. Det er fordi, den der hydrogen creeper, den... springer sådan virkelig små huller. De er seriøst kun én blok store, de huller, den nogle gange springer. Men jeg tror simpelthen, at det der er sket. Det er, at den har lige præcis sprunget det hul, hvor Popo stod på. Så Popo er faktisk faldet ned. Det er lidt sjovt. Jeg mener, det er Popo. Er det sorte for, er det ikke Popo? Og så Carmi, det er det grønne for. Mener. Okay, sådan der. Og sådan der. Tak. Og det der. Og hvis der ligger noget sådan rundt omkring, det må det godt. Det er lidt lige noget med. Okay, også lige det der. Sådan der.
Så nu er det done. Jeg vil lige gøre noget her. Jeg vil lige fjerne det her, det der, det der, det der. Men der har jeg noget bird. Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Hvorfor skulle jeg også have det? Sådan der. Og skal vi sætte det igen? Jeg håber, det der græs, det gror. Og så er der også en anden ting, jeg heller aldrig får forstået. Hvorfor har jeg lavet det her? Hvad er grunden? Hvorfor? Why? Hvem er det, der kommer nu? Hvorfor har jeg lavet det her? Har jeg ikke nogen græs med? Det er også træls. Jamen, vi skal have lavet det her. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jeg synes ikke, vi skal have det højere end 4. Lige præcis. Har det der forud nogensinde fået et navn? Jeg tror faktisk ikke engang, det har. Excuse me. Sådan er, sådan er. En højere. Sådan er. Så højt skal huset være. Måske en høj, det kommer lige, kommer an på, om vi... Hvad? Excuse me. Kan vi gøre noget der? Og det er den, der kommer til at starte... direkte med... jeg ved ikke rigtigt, hvad vi kan gøre her. Så i den her side, der er det rigtigt. I den her side, der virker det. Mener jeg. Jo, det kan gøre det. Det er bare her, der er sæt mærkeligt ud. Lad nu være med at bygge for køret, mennesker. Jeg mener, den går... Er det her, den går til? Jeg mener. Det kommer til at se lidt mærkeligt ud, hvis det er, at jeg gør sådan her. Ja, så må det være sådan. Vi kan prøve, og så kan vi se, hvordan det kommer til at se ud. Og hvis det kommer til at se fuldstændig forfærdeligt ud, så må vi fjerne det igen. Okay, så det går 3 ud. 3. Altså sådan, 3. Og så 3. Ja, nu har vi så det her igen. Det må vi jo gerne have. Så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi kan putte her. Og det vi kan sige, at det er de der creepers, de kommer til at være måske i. Det er ikke rigtigt, det er kun måske i. Oh my goodness, lad nu være med at fjerne den blok, som faktisk ikke skal fjernes. Og fjerne den blok, som skal fjernes. Ellers bare lad være med at bygge forkert. Det er også dejligt. Bare sådan der. Ej, okay, mus. Mus, tastatur. Sådan der. Og så tree. Tree. Så tre. Three. Tree, ej, okay. Det er på en måde også tre. Og så det der. Det ved jeg ikke, hvad vi gør med. Det må jo så blive sådan her. Jeg ved ikke, hvad vi gør der. Jeg har ingen idéer. Men vi skal i hvert fald have den. 3. 3. Vi kommer ikke til at arbejde på Jens hus. Jeg har ikke lyst til at lave tag der. Det kommer til at tage lang tid. Og det så... Oh. Vi synes, vi også skal se, hvordan taget det ser ud der. På der. Stop! Market står der stadigvæk, det er godt. Det er godt at vide. Nu skal vi have virkelig om lidt. Det er der ingen, der overgår. Ja, okay. Prøv lige at finde en, der kan bygge mere forkert. Skal vi? Og vi skal lige sætte nogle torches op, ellers så kommer der til at spawne ting her, sager herinde. Ikke her. Extreme torches. Vi kommer nok ikke til at bruge det her rum. Det er bare lige sådan, at vi har et tag, der sådan ser fint nok ud. Ja. Sådan der. Og resten. Jeg synes måske lige en til. Sådan her. Det er bare lige sådan, at det går rundt én gang. To gange. Men altså. Hvis jeg kunne da finde ud af det. Hvad var det, der løber? Nå, det er min lucky villager. Tænk så, hvad skete der dernede? Er der overhovedet sat nogle torches op dernede? Kun en lille smule. Sådan der. Og sådan der. Og skal vi flere stiger. Det er trappen. Det er ikke en stige. Det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger stige. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Der! Ikke der. Der! Der! Og så please, tak, find sammen. Please, find sammen. Og så må vi se, hvad vi gør her.
Der er wuff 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 dernede. Det er sødt. Jeg kan ikke lide det her. Excuse me. Du skal not be there. Der. Hvem er det, jeg kan se igennem væggen hele tiden? Når det er native. Tror jeg. Og så... Er det det? Det er det jo vel. Og synes, at vi skal gøre sådan her. Jeg ved ikke hvorfor. For vi kommer ikke til at bruge det her til noget. Tror jeg i hvert fald ikke. Jeg ved det ikke rigtigt, om vi kommer til at bruge det til noget. Lige nu? Vil jeg sige nej. Men det ved jeg jo ikke. Det kan jo godt være, at det ændres på et eller andet tidspunkt, at det så siger. Vi skal bruge det her! Okay. Nu skal vi have Birk. Nu tror jeg faktisk lige, at jeg skal se, hvor lang tid der faktisk er gået. Jeg er jo simpelthen god. Vi har lige præcis et kvarter tilbage. Det ser sejt ud, det der. Vi har lige præcis et kvarter tilbage. I mindst har vi da fået noget nogenlunde det, vi skulle nå. Så det jeg gerne vil... Vi kommer til at flytte Spike i den næste episode. Det kommer vi ikke til at nå i den. Jeg tror så lige, der var nogen, der teleporterede hen til mig. Hej Nate, hvad så? Jeg skal have noget faktisk kondi. Det er lækkert. Det er lækkert. Og skal jeg have noget at spise? Nej, det skal jeg ikke. Jeg har spist. Vi skal også have gjort noget med de her to. Nå, nu kan jeg faktisk godt huske, hvad vi skulle. Hvem var det, der havde den der ponybike der? Nej, vi skal ikke gøre det nu. Det kan vi gøre en anden dag. Ikke nu. Ikke mere i dag. Vi skal have Birk. Så er det jo dejligt, at vi bor lige ved siden af en birkeskov, folkens. Ja, det er mindre dejligt, at hele den her... Jeg kan godt lide. Wait. Men har jeg vandcreeper morph? Var det ikke den, jeg manglede? Men hvor min bue hen? Og det kunne jeg ikke ramme. Nå, det er den morph. Hvorfor har jeg ikke gemt den? Hvorfor har jeg ikke gemt den morph, hvis jeg har den? Nu ved jeg jo, hvordan man gør. Bob. Hvor er den henne? Den er faktisk også min yndlings creepers. Så den kan godt lige gemmes. Blaze. Wind creeper, det er dejligt. Den er der. Hvor er den henne? Har jeg skippet den? Oh my god. Fire creeper, den skal også gemmes. Ice creeper. Den er blå. Det er en blå creeper. Den burde altså ikke kunne overses. Den er smuk. Der. Wow, det var en af de sidste morphs, jeg fik. Hvad så water dragon? Hvem er det, du kæmper med? Du kæmper med en indfrosset crab. Gå væk. Vi skal have tree. Håber jeg. Hvis jeg har mere birketræ derhjemme nu, så bliver jeg sur. Nej, det går ikke. Rolig. Jeg kan ikke blive sur. Det kan jeg ikke. Hvad mindre der er en eller anden skelet, som slår min... Nå ja! Vi skal have Wraith Mace egentlig. Hold op, men jeg har helt glemt ham. Man kan det godt få... Der findes der heste i 1710. Jeg har ikke tænkt på det. Wraith Mace, han er den eneste, der mangler i den her Let's Play. Jeg har faktisk også fundet ud af, at jeg havde faktisk et... Så helt tilbage i 2016 til 15. Eller 2015 til 16, må man så sige. Jeg havde faktisk et får, som hed Spectra. Spectre, jeg mener faktisk, den hedder Spectre. Jeg udtalte aldrig det navn, fordi jeg glemte så hurtigt om det får. Men Spectre var faktisk det første får, jeg havde i Minecraft. Altså ligesom jeg havde Spacetra og Wraith Mace, så var Spectre mit første får. Jeg ved ikke, hvorfor den hed Spectre, men det gør den jo åbenbart. Og ja, han staves S-P-E-C... S-P-E-S-S-P-E... Spectre... Det var sådan ikke det. Det var sådan der. Sådan der staves han. Ligesom Spacetra, så har han det der... ting der over et. Hvad er det der girlfriend igen? Ja. Det er sjovt at gå tilbage til... De her episoder. Hvad så? Kan du huske mig? Det var overhovedet ikke mig, som smed dig ud over huset. Fordi at jeg var bange for, at du blev forelsket min boyfriend. Men det er den der kylling, der egentlig stadigvæk. Der er wuff, wuff, wuff.
Nå, det er rigtigt, det er der alle hundene bor. Jeg tror stadigvæk, de der hunde, de er sure på mig. På grund af, hvad der skete i den sidste episode. Vi tager 3 i hele stacks. Ej, vi gør ikke, vi tager 14. 14, nej! Nej, vi gør ikke! Vi tager 4. 14, nej! Please ikke. Okay, brug den der bue mere. Jeg tror måske, det er for mange. Men det gør ikke noget, så har vi i hvert fald noget birk til over os. Kan det være, vi gør laver et eller andet, eller måske Jens hus springer i luften eller et eller andet. Og så har vi i hvert fald noget birk, så vi kan fikse det. Der var zombies, som var glade. Jeg ved ikke, om de var glade. Jo, han lyder da meget glad egentlig. Ej, vi tager 3 stacks. Men så igen, så er det træls, hvis det er, at vi skal bruge flere, så vi tager 4 alligevel. Er der zombiespawner? Det lyder til at være mange zombies. Zombo, som jeg sagde i min gamle let's plays. Må jeg få tree til aftensmad? Ej, det er faktisk tæt på at være morgenmad. Ej, okay, klokken er 12. Det er ikke morgenmad mere. Må jeg få tree? Tak. Jeg tror faktisk, at det her er nok den længste... ikke episode. Den længste let's play, jeg har haft indtil videre, og jeg er stadigvæk ikke træt af den. Det vil sige, der kommer stadig nogle flere episoder. Mit mål det er jo på en måde at have en let's play, som går helt op til 100 episoder. Som jeg aldrig nogensinde har fået noget. For jeg altid er blevet træt af min let's play. Det eneste, der er virkelig træls med den her let's play, det er, at vi ikke kan gå ind i end. Det er det eneste, som jeg synes er rigtig træls. Det er, fordi hver gang, når jeg går ind i end, så crasher det. Og så kan jeg gå ind i den verden mere. Og hold da op, det var da godt nok nogle... lidt flere, end jeg faktisk gerne ville have. Bare det plante dem igen. Hold da op. Der er nogen, der har fået birk. Der er altså nogle zombiespawners et eller andet sted. I can feel it. Okay, det her sne, det er aldrig nogensinde smeltet. Og vi får det nok snart igen, fordi jeg overvejer til jul. Ej, til jul, der er den her... Vi har haft jul én gang i den her let's play her. Så er faktisk vores anden jul i den her let's play. Det vil sige, at den her let's play er faktisk over et år gammel. Can you believe that? Hold op, hvor det vildt. Hvor mange birketræer har vi fået fældet? Det var da vildt, egentlig. Au, hvorfor dør jeg? Jeg har ikke mere sult. Jeg er died. What this? Jeg kunne ikke lade være, det er ked af. Der er folk, der brænder dernede. Der er tree on fire. Der er let there be fire. Igen. Vi har lige præcis 7 minutter. Hold op, hvor vi går. Hvad sker der for det der? Der er coin. Tak. Om jeg gider. Jeg vil bare virkelig gerne have fået klaret det her. Lad os lige beholde to helt. Sådan at vi skifter det hele. Også lige sådan der. Ja, jeg tror det er nok. Håber jeg. Og så gør vi simpelthen... herover. Der bygger vi simpelthen ud af... Nu, jeg ved ikke, om det kommer til at se godt ud. Men på Skeppy Server, da det var, jeg gjorde det på Skeppy Server, der så det meget sejt ud. Og der spillede jeg i 1.8, fordi Skeppy Server, den kan man godt spille på i 1.8, og det synes jeg, det er dejligt. Så lige præcis derfor gjorde jeg. Brugte jeg ikke alt mit birk? Jeg kan finde ud af dansk i dag, jeg er god. Ja, det kan jeg godt nok aldrig finde ud af. Men jeg har min grunde. Jeg må godt. Sådan der. Og så igen. Jeg synes, vi har også lavet taget på den måde. Det kunne være sejt. Jeg tror faktisk, vi gør. Må jeg tak? Åh, mit øre, det klør. Det er ikke særlig rart. Au! Ja, det er ikke godt. Det er jeg ked af. Det er godt være, at det var det højt i mikrofonen der. Håber igen ikke, at jeg har råbt ind i mikrofonen. Hej, snakker normalt. Okay, lige der kører jeg ikke, men altså. Det er fint. Okay. Ikke rigtigt. Jeg tror, jeg kommer i tanke om noget. Jeg tænker på noget. Til den næste episode. Jeg tænker på noget. Jeg tænker, hvad vi kommer til at gøre med Spike. Vi skal også have fået... Der så er der. Vi skal også have fået Angel tilbage. Jeg ved ikke, hvad der skete med ham.
kan være, at han stak af på et eller andet tidspunkt. Men hvis han gjorde, hvor han så henne? Jeg tror, jeg får en ny Angel tilbage. Og til den tid, hvis der er en anden, der ved, hvor han er. Hvis der er en anden, der har set ham løbe rundt et eller andet sted. Og dem, der ikke ved, hvem Angel er. Han er en hvid kanin. Fra My Little Pony. Det er derfor, jeg kaldte ham Angel. Han dropper pænt mange Osborn æg. Og det er derfor, jeg ikke forstår, hvor han er, fordi man plejer bare at kunne se, hvis det er, at han har lagt dem et eller andet sted. Det er derfor, jeg er lidt confused over that. Men ja, sådan er det jo. Det kan være, at han løb hen til Fluttershy. Sådan der. Jeg gad ikke være sammen med mig mere. Farvel. Okay, men det ser ikke skidt ud. Altså, det ser ikke dårligt ud, det her. Okay, tak. Det ser faktisk overhovedet ikke dårligt ud. Jeg er glad for, at det her hus endelig har fået tag. Eller, er ved at få tag. Det manglede seriøst bare. Det er seriøst noget, der har manglet i de sidste par... Eller hvad var det, jeg sagde? Jeg lagde frem til, at det er en eller anden episode 30. 34 eller noget. 33, 34. Og der bare overhovedet ikke kom, der overhovedet ikke kom noget tag på. Det er lidt sjovt. Kun en lille smule. Men jeg synes, det er dejligt, at vi lige fik gjort det i den her episode. Jeg synes, det er vildt, at jeg allerede har gået en episode. Altså, hvad har jeg lavet? Jeg har fjernet den øverste etage, så har jeg snakket lidt. Men det gør jeg, mens jeg har fjernet ting. Og så har jeg fjernet den derovre, og det har seriøst allerede taget en time. Hvordan? Hvordan har det taget en time? Spacey, tror han kigger. Han er sød. Han er en good boy. Han blev født i 2013. Tror jeg. Han er en good boy. Han er sød. Det var godt nok mærkeligt, det der. Okay, jeg tror egentlig bare, at vi kan sige, at hele det her... Det er ok. Det var jeg god til. Ej, okay. Må jeg tak? Sådan. Okay. Og den her. Nej, tak. Sådan der. Og så... To gange mere. Den her, den skipper vi. Og så smider vi nogle... Tak. Så smider vi nogle er det planes? Eller det? Det må også gerne smides der. Det ser også fint nok ud. Men det gør det der ikke. Og det der gør det... Det gør det der heller ikke. Sådan her. Som jeg sagde, vi kommer nok ikke til at bruge den øverste etage her, så det gør ikke noget, hvis den ser lidt mærkelig ud. Det gør den allerede. Sådan her. Og vi er faktisk ved at være i tide. Hold op, mand, for lige så snart, når jeg er færdig med det her, så slutter vi. Så er det the end of this episode. Så er vi gode, og vi havde da nok, stiger og trapper til det. Det er klanker, det er stiger, hedder det. Excuse me. Stop. Lad nu stop. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg siger det. Det er bare blevet lidt vant til at sige det. Sådan der. Og så har vores hus fået tag. Endelig. Hold op og ser det sejt ud. Ej, det ser faktisk ret sejt ud. Au. Faktisk ikke meningen, at jeg skulle morfe nu. Jeg faktisk gerne lige have kigget på det her. Jeg synes... Jeg synes også, det skal være... Et tag-agtigt noget her. Det skal der ikke alligevel åbenbart. Sådan her. Oh. Der. Og her. Og her. Og der. Tak. Sådan her. Der og der og yes. Det kan bare gå sådan hele vejen rundt, synes jeg. Der er speeder, der er sur. Lige præcis. Hvordan gør vi ting her? Ja, det er en flot udsigt, man kommer til at have fra Jens hus i det der værelse i hvert fald. Ja. Sådan.
sådan, og sådan der sagde jeg. Der. Nej. Åh, min fod. Stop med at klø. Tak. Sådan der. Og vi går. Tak. Sådan der. Åh, please, jeg har mere. Okay, det har jeg ikke. Tidigt. Tidigt. Tak. Tak, sagde jeg. Det var beautiful. Det var også beautiful. Nu holder du. Sådan der. Og så er der bare det her. Ja, det er faktisk fint, at vi gjorde det der. Sådan der. Der. Det var altså lidt, det er altså faktisk lidt vildt, hvor meget jeg kan bygge forkert. Sådan der, sådan der, sådan, og sådan. Sådan, så der kom tag på. Hold op, hvor ser det sejt ud egentlig. Okay, det er jeg stolt af. Det ser godt ud. Spacey. Kom her. Vi går bare lige gennem væggen her. Nå, nu må du blive udenfor, det gider jeg. Det gider Woofy. Jeg tror seriøst lige, der var en creeper. Jeg håber seriøst, der ikke der var det. Jeg håber seriøst bare, det var det der hoved der. Jo. Spacey try, altså hvad har du tænkt dig at gøre? At falde ned hele tiden. Avi, hvad så? Vi kan bare lige stå ved siden af jer, boys. Undskyld mig, Skittle. Skittle, tak. Tak fordi I så med. Håber I nyt den episode. Noget faktisk pænt meget af det, jeg faktisk gerne ville nå. Bortset fra det med, ja. Der var lige en eller to ting, som vi ikke nåede, fik noget. Men altså, det gør ikke noget. Det når vi til den episode. Spacey tror han er glad. Okay. Jeg sidder på PX Gaming. Tak fordi I så med. Vi ses i den episode. Vi ses i den næste episode. Jeg kan ikke finde ud af at snakke. Hej hej.